Jeg hedder Brian Mark, og jeg er kok. Det har altid været en drøm for mig at konkurrere mod de bedste. Bocuse d'Or vinder, det er så en uvirkelig drøm, som er gået i opfyldelse, og der er ikke noget, der er større end at repræsentere sit land. Det er altid fedt at være med i en klub, men det, der er drivkraften, og det, der får tandhjulene til at køre rundt på kroen, det er jo gæsterne. Vi kan godt lide ypperlighed. Det er det, som vi søger med alt, hvad vi laver, og dermed også i køkkenet. Altså, da vi skulle lave køkken heroppe, så gik vi også efter det ypperste. Vi kan godt lide, at når man skifter noget, så skifter man til det rigtige første gang, så man ikke skifter ud hele tiden. Vi har kun en jord, og det er meget vigtigt for mig, at vi passer på det. Og det er også vigtigt for mig, at der er noget, der holder. Udover at Asko det er virkelig smukt og passet ind i min smag, så kunne det også det, du skulle. Det vil sige, når vi vælger en ovn herovre, at den har den varmekapacitet, som en ovn den skal kunne. Den holder varmen. Den holder varmen nøjagtigt overalt i ovnrummet, og det kunne Asko altså. Vi valgte en vakuummaskine heroppe til, så kan vi vakuumere vores pålægsrester og sådan noget, hvad vi ellers har med heroppe, så det ikke forgår. Da vi lavede hele køkkenet her, så kunne jeg godt tænke mig, at vi ikke havde nogen emhæt hængende og genere blikket heroppe. Når vi steger, griller, koger på induktionen, så suger den altså det, den skal. Selvom man elsker mad, så er det ikke ensbetydende med, at man elsker at lugte mad hele tiden. Udover at induktionen den virker fra 0 til 100 på ingen tid, så er det også vigtigt for mig, at vi kan kontrollere det. At vi kan stege og koge og brasere og holde den. Det er jo mere eller mindre en lille sous vide, vi har her i induktionen. Det vigtigste det er for mig, at man kan se de mennesker, som man sidder til bords ved, har det godt. Det er sgu livet, det der med, at man kan se hinanden i øjnene og nyde et godt stykke mad. Det kan noget helt eventyrligt, synes jeg. Og i virkeligheden så er det jo det går ud på, ikke?